Hey venner, velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det er svært et stykke tid siden, vi har lavet en unboxing, og der har været rigtig mange grunde til, at jeg ikke har lavet sådan en. Men anyways, vi laver en lille unboxing i dag, og jeg har snydt lidt, fordi at nogle af tingene har jeg modtaget for lang tid siden, og nogle af tingene har jeg allerede åbnet og gået i, så vi springer bare direkte til. Som I kan se, den her cap her, 3M, har jeg selvfølgelig haft, og den her også, rimelig ny. Supreme. Og hvis I allerede har set videoen på Reset Store, eller på Reset YouTube, så har jeg så også lavet en unboxing af nogle af de ting her, som jeg skal til at vise jer. Men let's go at it. Og da jeg bestilte nogle af de her ting her, bestilte jeg blandt andet den her kasket. Den her termokan, som er mega nice. Det er jeg rigtig stor fan af i forhold til den her. Det er faktisk mest skeen her, når jeg skal ud og hike, eller tage til Island, eller tage ud og lave noget milse med alle skydedrengene, så kan jeg altid tage den her med. Jeg har faktisk ventet på i rigtig lang tid på at få lov til at åbne den her. Og det er altså ikke en, jeg i hvert fald kommer til at sælge. Det er bare en, der skal bruges, når der er muligheden byder på det. Den ser altså sådan ud. Sådan der. Så kan du lave noget soap, whatever du har lyst til. Noget med den. Og på med låget. Jeg har ikke tændt mikrofonen, har jeg det? Jo. Udover den t-shirt er på, så købte jeg altså også en anden t-shirt her. Jeg kan ikke huske, hvad drop det er. Det har været et stykke tid siden nu. Men lad os lige åbne den op. Bada boom af Mike Kelly. Fint nok. Så lige tre gange jeg har bestilt pakker, så har jeg altså fået tre hopvold med til. Det kan være, jeg smider den her med i næste giveaway, whatever, I don't know. Men tre af dem har jeg altså fået. Og så har jeg købt en stiffeland. Selvom det godt nok er længe siden, jeg nogensinde har brugt en stiffeland. Men jeg er sgu lidt gakket med alle de her Supreme merch. Ding. Videre til næste object. En nøglering med vattepas indbygget. Det kan man selvfølgelig altid bruge. Videre. Og noget, som I måske også har set i baggrunden af min video, det er selvfølgelig den her Diamond Toolbox, som jeg i hvert fald personligt er rigtig glad for. Jeg har ikke lige fundet ud af, hvad jeg skal have i, men jeg tænker, jeg skal have nogle af mine Airsoft-værktøjer i og sådan noget. Det synes jeg er meget passende til. Så ser så sådan her inde i. Masse plads til lir. Oh. Og så er der en batteri-op Mophi Supreme-oplader, men den er tom, den bruger jeg. Anyways, vi går hurtigt videre til den næste. Jeg har en pakke her, det ved, er. Ah, det er en helmet cover til mine Airsoft-hjelme, til min replica, altså kopihjelmen. Det er så den net, som sådan set skal ud over hjelmen, jeg kan vise hjelmen hurtigt. Sådan ser min hjelm ud, eller i hvert fald en af mine hjelme, jeg kører med to hjelmsetups lige nu. Den her skal så bare ud over. You get the picture, right? Fint. Og der er en mere her. Dum! Den her box er også fra Supreme. Hvor er min unboxing kniv. Jeg har lige haft. Der var den. Wow. Stickers. Yes. Fuck Border Patrol. Den her kommer til at rocke så meget. Og det var det fra den af. Så tænker jeg, at vi skal gå videre til nogle af de ting, som jeg allerede har åbnet op for og gået i. Hvis I ikke gik glip af den, så har der selvfølgelig lige været release på Yeezy 700. Boom. Damn, son. Jeg fik faktisk dem her et par uger før, fordi at jeg også lige skulle lave et photoshoot med dem. Og jeg har også skaffet et par taloner, så vi rigtig har et kærestepar. Men dem synes jeg faktisk er rigtig nice, især i sweatpants med en stik ned i bunden eller shorts. Der fungerer de skide godt, synes jeg. Jeg er faktisk overrasket, hvor gode de er her på. Jeg har været lidt bange for, at de var klodset og store og sådan noget. Men de er rimelig nice, og de har faktisk ikke været så mega svære at få fat på, så vidt jeg ved. Så længe du bare har skrevet op til en rifle eller andet sted, så har du haft rimelig store chancer. Og jeg ved, at Reset havde nogle ekstra til års. Men når den her video her er ude, så er det selvfølgelig for sent. Som nogle af jer har set og har haft rimelig meget sådan vild optur over, så har jeg nemlig fået erhvervet mig to par af Futurecraft 4D Adidas, som I kan se her. Og jeg kan sige, at det har ikke været helt billigt. Og det eneste grund til, at jeg får lov til at købe de her sko af Lona, min kæreste, er fordi jeg også har solgt nogle sko, så jeg kunne få råd til dem. Så jeg ikke bare har brugt så mange penge lige ud. Og ja, de har kostet mig 7.500. Dem her fik jeg faktisk helt ny. Og de kunne faktisk købes i New York. Jeg kan fandme ikke lige huske, hvad butik det var. Anyways, det er også fuldstændig ligegyldigt. Men de kostede altså, jeg tror også retail omkring 2.600. Jeg har givet 7.500 for dem, straight up. Og dem har Mathias On Fire skaffet til mig. Så big up til ham. Han har også skaffet mig dem her, som er sindssygt limited, som kun gives ud til families and friends. Så det vil sige, at de ikke har været på markedet. De har ikke været, så du og jeg kunne købe dem, medmindre der er en, der har fået dem foræret af Adidas. Så hvordan Mathias har fået fat på dem, I don't know. Men han fik fat på dem, og det
det tog 48 timer for mig at få fat på dem. Og de her sko, de var faktisk brugt og gået i to gange, men jeg kunne simpelthen ikke sige nej til det. Så dem har jeg så også købt, og de kostede altså også 7.500. Yes, 7.500, så derfor skal de også skås i. Og det crazy er, at jeg har været inde og kigge på X-Stock, hvor der har været et par lignende, bare en anden størrelse, brand new, og de bliver solgt til cirka $12.500. Det er faktisk sindssygt. Det kommer jeg aldrig til at give for et par sko, medmindre jeg er billionaire. To par af dem, dem er jeg mega glad for. Det er faktisk nogle af de eneste sko, jeg sådan rigtig går i lige pt, fordi de er så komfortable, og de er meget mere komfortable end Ultraboost, synes jeg. Dem er jeg fucking glad for. Tusind tak, Mathias Sunfire, for at have skaffet mig de her sko her. Så vidt jeg ved, så tror jeg faktisk, jeg er den eneste i Danmark, der render rundt med det her par. De skal gås med, ikke? Tror jeg, vi har én ting tilbage, som jeg har lige hentet, og jeg har ingen anelse om, hvad det er. Fik en mail eller en sms om, at der var en pakke, der var prøvet at blive leveret til mig. Men jeg er lidt spændt på, hvad det er, og det er den der pakke, der er der. Skal vi lige prøve at se, hvad der kan være i den her mystery pack. Og det kan egentlig godt være, at det er noget, jeg har bestilt, og det kan også godt være noget, jeg ikke har bestilt. Men let's see what it is. Det er faktisk rimelig spændende. Den er rimelig stor, rimelig tung, og det virker som, jeg tror, når man lige kigger her i, så tror jeg, den er fra Frankrig, Kronepost i hvert fald derfra. Så lad os lige tjekke, hvad det er. Spændende. No way. Det er for sindssygt, det her. What? Jeg har fået... Hvorfor er der ikke noget brev i? Oh shit, FIFA. Okay, what? Tjek det. Jeg aner seriøst ikke, hvad det er. Share Coke with FIFA 19. Jeg tror, det er noget PlayStation-relateret, muligvis. Sendt fra et eller andet sted her. Okay, jeg ved ikke lige, hvad sker. Det er en kølerboks. Okay. Wow. Sindssygt. Jeg har simpelthen fået... Okay, jeg ved ikke, hvordan jeg skal åbne den her boks her, men jeg skal lige fjerne den her. En special... Det er noget af en sindssygt unboxing, når man sender sådan et spil ud. Jeg har sgu fået FIFA 19 her. I den her special box, der står herude i. Championship. Blah. Coca-Cola EA Sports have come together to show that champions rise for the launch of FIFA 19. As one of the biggest FIFA fans we know, we hope you enjoy this gift so that you and your friends around the world can become champions together in FIFA 19. Tak til EA Sports for denne virkelig vild unboxing af et computerspil. Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Og tusind tak for denne kølerboks. Det kommer jeg til at bruge. Tak! Og den her, den kommer jeg til at gemme. Den kommer jeg altså ikke til at drikke. Den bliver lige her i den her boks. God damn. Vildt nok. Hvis I har holdt ud til hele vejs ende af den her video, så har jeg faktisk også en giveaway til jer fra Simon fra PlayStation. Det er sådan en her taske med Spider-Man med PS4. Og der følger altså nogle goodies med i den her taske her. Blandt andet et spil. Og hvis I gerne vil vinde den her taske med de hemmelige goodies, der er i den her taske, så skriv ned i kommentaren og fortæl mig, hvorfor I skal vinde den her taske. Og med det nye Spider-Man spil. Så det var alt for nu. Jeg håber, I nød den her hurtige video. Men vi ses til næste video.